Hvis de gav mig perler eller en rubin, hvis de gav mig roser af de dyreste, om så et helt dusin, så vil jeg hellere have, gæt en gang for hvem, en ananas fra dem. De kunne bryde i tårer eller gå i chok. De kunne svaje vildt og mangle ilt, ja, de kunne nærmest gå amok. Jeg foretrækker langt et forbløffet blik, som min ananas nu fik. Den er fra Hawaii, kan man se. Faktisk Californien. Pyt med det, men de er for gavmilde. Blæs på al fornuft. Deler de med mig? Desværre nej, min mave har tendens til luft. Så skal den stå til pynt i mit lille hjem. En ananas fra dem til dem. Men de må ikke komme med flere ananas. Hører de? Ja, det passer sig ikke. Det er din gave, en ung mand vil komme med til sin udkårne. De får mig til at rødme. Men der er ingen i hele Berlin, der fortjener det mere end dem. Hvis jeg kunne, ville jeg fylde hele deres stue med ananas. En ananas til dem. Fra dem. Jeg tror lige, jeg må hjem og hvile mig i 5 minutter. Jeg er helt mit hoved, det snor. Auf Wiedersehen, Fräulein Schneider. Auf Wiedersehen, Herr Schulz. Jeg er overvældet.